Hey guys, og velkommen til den her video. Det, som I skal til at se, det er min vlog fra Sydney. Jeg tog nemlig her i januar til Australien i 3 uger for at besøge min kæreste. Min kæreste, han rejste ud i verden her tilbage i november, så jeg havde ikke set ham i 2 måneder, og jeg glædede mig sindssygt meget til at se ham igen. Da jeg var i Sydney, så fik jeg selvfølgelig også vlogget, og det har jeg simpelthen samlet i den her lange vlog. Min kæreste, han er ude at rejse sammen med sin kammerat, så det vil jeg bare lige sige, så jeg ikke bliver forvirret over, hvem de 2 drenge, der med i vloggen er. Men jeg vil egentlig ikke snakke så meget. Jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang med videoen. Der er det mandag den 23. januar, og jeg er i Australien. Jeg er i Sydney. Foran operahuset, og jeg vidste faktisk ikke, det var sådan der 3 forskellige. Jeg troede ligesom bare, det var sådan den samme. Men der er sådan 3 forskellige åbninger, eller sådan sale. Det ser ret sygt ud. Jeg havde om det her i 5. klasse, så det er ret vildt at være her lige pludselig. Og så med byen i baggrunden her. Surfboard-butik. Dem er der ikke så mange af i København. Og vi er by the way kommet til noget, der hedder Manly Beach. Så her, der skal vi forhåbentlig lige lidt på stranden, dyppe os lidt og få lidt sol. Det har været regnvejr og skyet alle de dage, jeg har været her. Faktisk første fulde dag, jeg var her, der var det sådan en helt blå himmel, men det var den eneste dag, jeg har snart været her i en uge. Det er folk, der træner med tøj på. Hvorfor gør man det? Vi har set flere, der gjorde det. Ja, det er bare normalt at tage med tøj på. Meget normalt. Lige på en normal legeplads, så er der en gynge til folk i rullestol. Det er da meget sjovt ting. Eller altså, det er meget, det er jo fedt. Det er da godt nok mærkeligt. Nej, overhovedet ikke. Det er unormalt. Nej, for det er unormalt. Nej, jeg synes, det er meget sødt ting, at man laver sådan noget. For det har jeg bare ikke set før i verden. Både med over. Er det fordi, du rigtig gerne vil prøve den? Ja. Så du venter i kø? Ja, jeg kø. Du kan bare spørge ham, om du skal svinge ham. Han har brug for en, der svinger til. Hvor meget skal jeg køre dig rundt, eller kører du mig rundt? Det briller. Du kan ikke gå, når du går af. Altså, jeg synes, det er ret vildt, at det er januar, og jeg står på en strand på den anden side af jordkloden lige nu. Og vi har lige været ude i bølgerne. Jeg har sådan en rigtig bleg vinterkrop, så jeg vil gerne lige op og tage det. Bare lige de fisk, der er i havet, hvis man var i tvivl. Også den der. Den ser da også farlig ud. Ej. Ej, de er lige der. Ej,
Er det på YouTube, der har været en video? Hvor er der en, der springer her? Crime Riders. Jeg er sikker på, at den er faldskjold. Og det er lige der? Ja. Nej, hvor sygt. Det ser da ikke falsk ud, men det er lige dernede. Jeg ved ikke helt, hvad det er, men jeg kan godt lide det der derinde, den der Starbucks. Hvad er det? Man har lyst til bare at hælde det ud for den. Kommer forstærkning, tror jeg. Den svend. Hvad laver du? Hår, plejer jeg ikke til dig, fordi du er for mørk hår. Nej. Har du været ude og hente saltvand i den her? Det virker. Okay, så citron og saltvand, og så tager man det i håret, og så får man lysere hår. Naturlig afblejning. Vil du gerne det? Vi prøver. Sidst jeg gjorde det med mit hår. Helt lyst. Seriøst? Det var i Mellemøsten. Vil du godt fortælle, hvad dato det er? Jeg kan huske, hvad er den 24? Ja. I dag er det tirsdag den 24. januar 2023. Vi er i Permont, Sydney. Og jeg står og spiser citron. Klokken er 10:30 cirka. Og det bliver godt vejr i dag. Rigtig godt vejr. Jeg har helt citron ud af fingrene. Må du se min idé så? Ja. Frisk havs saltvand. Så synes jeg, der er noget at hente. Jeg kan være heldig også at finde nogle sandkorn i det. Så. Og hvad kan man så? Skal vi sprøjte det hårdt? Ja, det er blanding af saltvand og citron. Er det her en naturlig afblejning? Det er bare citron og saltvand, siger jeg. Så, pæk. I går var der en kakelak inde på vores værelse lige derhen, men vi tog den væk med den her. Den var altså ret stor, den var måske sådan her. Men som I nok har bemærket, så er jeg i Sydney. Jeg skulle lige taget til Australien. Det var en virkelig lang tur. Jeg tror, jeg rejste i sådan noget 26 timer, altså over et døgn. Jeg var også ved at krasse af flere gange under den der flytur, der var 14 timer. Først så fløj jeg til Doha, det tog 6 timer, og så fløj jeg fra Doha til Sydney, og det tog 14 timer. Men nu er jeg på den anden side af jordkloden, og jeg vidste egentlig slet ikke noget om Australien, fordi det er bare så langt væk. Men det er jo sommer herovre, fordi at årstiderne er vitterligt omvendt, så de har sommer, når det er december, januar og februar. Det er ret sjovt at tænke på. Men vi har lavet sådan en sej Airbnb. Jeg står lige ude på vores sådan altan-agtig. Vi sover derinde, og så sover Markus der. Jeg tog afsted den 16. og jeg ankom den 17. Og så var jeg her i en uge, og nu tænker jeg, at det er på tide, at jeg lige laver nogle vlogs. Det her, det er vores gade. Så vores indgang, den er lige her. Men ja, bare følg med, og det skal nok blive grineren. Vi ikke lave status. Det får meget sjovt lave. Er den sandt? Vi er på vej ud og shoppe i dag. Vi skal have købt arbejdstøj til mig skjold. Og Louise, hun skal ud og købe hårprodukter. Hun skal nemlig have lyserødt hår. Ja. Ja, så det er det, vi skal i dag. Det er super flot dag, vi har her. Så skal vi zoologisk have også. Og så er sådan en monorail også. Er det derovre? Der ligger bare sække kartofler her. Det her skal jeg vise til min far. Han kommer til at læse. Vi er inde i et eller andet lille warehouse fyldt med mennesker. Og de har alt, og det er faktisk ret stort. Og så fandt jeg Bailey Buddy. Det her, det ser jo sådan noget, man kun kan få sådan i Sephora i Danmark. Og det koster bare det hvide øjne. Jeg husker, det som om det kostede sådan noget 250 kroner eller sådan noget i Danmark. Jeg fandt den til 119 kroner her. Hvad sker der? Men faktisk så er der også rigtig meget asiatisk her i Sydney. Fordi jeg tror bare, det der med Australien ligger så tæt på de asiatiske lande. Så der er faktisk rigtig mange asiater og sådan asiatiske ting. Også i supermarkedet og sådan noget. Det er faktisk lidt sjovt. De pork cleansers. Her er de. Man kan faktisk finde alt her. Er det rigtigt, du skal have sådan her til din næse? Det må man altså ikke finde sig.
Der er den yngre. Fun fact, ok, det er også australsk, så man kan få oks over det hele. Og det er ret billigt her, så det er luksus. Hvor er det, du tager mig hen? Jeg er på rundtur. Vi er gået. Jeg følger bare med. Hvad skal du finde? JB Hi-Fi. Nå? By the way, jeg må umuligt være den eneste, der lige skal have en daglig dosis. Min ordentlig snuser her. Vi skal finde JB Hi-Fi. Vi er inde i en Elgiganten kind of thing, og jeg har fundet the vlog spot. Det er sjovt, fordi alle sådan her butikker er begyndt at have sådan nogle vlogging-kameraer og sådan alt muligt udstyr til sådan noget YouTube-videoer, det plejede de bare ikke at have. Sådan en her skulle da mega sejt. Så er der lige godt lys til, hvis man lige skal lave en lille makeup tutorial. Det gør et vlog spot. Ja. Har du fundet din computerkøler? Ja. Nå? 500 meter herfra. Vi er gået rundt i en time i cirkler, fordi skal lige kunne finde den her butik. Klokken den er blevet 11:44. Jeg har faktisk også lige skiftet outfit. Jeg synes, det ser ret fedt ud, at den her, den købte jeg i en butik. Hvad er det, den hedder, den der butik? Cotton Own. Så ja, det er totalt sommer nu. Det er virkelig rart. Og der er palmer. Men vi er egentlig bare lige på vej ned i Metro, som supermarkederne hedder her. Så skal vi lige handle ind. Jeg handler ind til en pastaret i dag. Det er virkelig sommer-vibe. Sådan, det dufter også bare sommer. Der er vores local supermarket. Der står en hund. Jeg tror faktisk, jeg har mælk. Det går. Oh. Den smækker mig. Hvad? Hvad er det, du skal have jordbær til? Pandekage. Ser det lidt smættet ud? Jo, det ser ikke så godt ud. Vi skal nok købe pandekagemix. Igen, jeg så godt i går, du købte det. Ja, ser det godt ud? Jo, men kan du godt tage lidt mindre på sådan pulver i? Ja. Okay. Noget, jeg synes er ret fedt herover i Sydney, det er sådan der, deres salatafdeling. Prøv lige at overveje noget sådan lækkert, frisk salat. Jeg har købt ind til sådan nogle sandwiches, jeg laver, ikke? Så har jeg bare lige købt sådan en her, og så skærer man lige nogle lettuce. Det er virkelig lækker salat, de har her. Generelt folk, de træner også virkelig meget herover. Alle går rundt i sådan træningstøj, og fitnesscentrene herover er sindssygt dyre. Det er helt sindssygt. Det koster 300 kroner om ugen at være signed up. Signer alt per uge. Signer også husleje i lejlighed også per uge. Seriøst? Alt per uge. Så alt er per uge? Stort set. Tænk, at det koster 300 kroner om ugen. Nå, men jeg skal handle ind til min pasta. De her brød, de er seriøst også mega lækre. Det er sådan English muffins. Vi har spist virkelig mange af dem. De er bare virkelig gode til morgenmad, men også bare som sådan en bolle. Så når man bare lige lægger dem i brødresteren, så er det bare godt. Fans linseret med røde linser, peanut butter og spinat. Det lyder som en dejret. Det er fantastisk. Avocadoerne her er seriøst kæmpe. Jeg ved ikke, om I sådan kan fornemme dem. Det ved jeg ikke, om I kan. Men de er sådan, som om de er dobbelt så store her. Og det smarte er også, at sådan i supermarkeder, man kan vitterligt købe enkelte løg. Så man behøver ikke købe sådan kilo hver gang. Det kan man så også. Men man kan købe enkelte løg, kartofler. Det er mega smart. Så er der lidt forskellige kartofler her. Så det synes jeg også, man skal gøre i Danmark, grundet madspil. Enkelte hvidløg. Det er mega smart jo. Fordi så er med kassen, som man selv tjekker ud, så måler den bare. Ja, man vejer det bare. Louise's Australian Kitchen. Du kan hjælpe mig med en ting, og det er at fortælle, hvad klokken er. 7:24. Du mener 19:24. De har lavet deres telefoner om til AM og PM for at være lidt international. Klokken er 19:24, og jeg skal i gang med at lave noget mad. Vi laver noget pasta, fløde, kylling. I ved, jeg kan lide det. I'm gonna show you. Så hyg med den her lille food compilation.
er blevet sindssyge i dag, Skjolde. Vil du have? Altså, den er virkelig god, tror jeg. Og der er mere. du får også lige en gaffel. Får jeg også en gaffel? Ja. Og en chili. Og en chili, det gør du, ja. Er din den lille eller den store? Chili er ja. Lille. Okay. Sriracha. Det er fantastisk. Gør det? Mhm. Det er perfekt. Fyldt med næring. Med så hvid pasta og støv. Fordi en gang, så skulle vi lave aftensmad sammen, så gik vi rundt ned i Lille. Og skal vi lave alle mulige tyrkiske pølser og sådan noget. Det havde jeg bare ikke lyst til. Jeg ville bare have en god pastaret. Så fortæller jeg, hvad der er i, så siger han bare, der er også fyldt med næring. Har du fundet Netflix frem? Du lever lige omkring. Living on the edge. Vitteligt. Så vi ligger her inde i soveværelset, og der er de sygeste lyn. Og det er sådan en New Zealand. Hvad for noget er New Zealand? Det er sådan her i Australien, hvor vi er. Så når det regner, regner det rigtig meget. Og når det lyner, lyner det rigtig meget. Er det ikke så sandt? Jo, og de siger altså efter nogle rigtig varme dage, der tordner det altid. Ja, men det har også været sindssygt varmt i dag. Ja. Så det giver mening, og der... så du det? Så nu kommer der, så kan man tælle sekunder. Og så mange kilometer væk er lynet. 8, 9, 10, 11... 11 kilometer, fordi så kom der lyden. Det er rigtigt. Jeg lærte det i en film. Skal jeg kigge? Det er kigge der. Man skal faktisk kigge der. Så følger jeg seerne, men har ikke det sagt med det. Ja, hvad skal vi nu se film? Jeg synes, det er The Purge. Jeg er så dygtig at starte med 5'eren. Ja, jeg synes gerne, han siger, at vi skal se The Purge. Så sætter han The Purge på. Så siger han som til mig... Som jeg har set. Som, ja, han sætter The Purge på, som han har set for lang tid siden. Og så sker der det, at han siger til mig, at jeg husker ikke lige, at den forløb sig sådan her. Og så er det vildt en idé, fordi der er 5 film, og han har sat 5'eren på. Det er så typisk dig. Du bare tænker, okay. Og så har jeg været inde og søge, om man godt kan se den, fordi at han gerne vil blive ved med at se den. Så det kunne man godt, for der var ikke nogen handling. Kronologisk handling. Okay. Det må du ikke tænke, hvis du fik stød. Hvad er det? Det er der stik flæsk. Så lugter der en stæk flæsk, som om jeg er en so. Du ved ikke, en so-ring. Lidt grisepasse. Okay, godnat. Godnat, vloggen. Du gjorde det. Godmorgen alle sammen. Hvad er dato? 25. januar. Så vil du sige det? I dag er det onsdag den 25. januar. Klokken er 9:30. Vi lige spiser morgenmad. Ja, fordi at hver gang vi vågner, lige når vi slår øjnene op sådan her, så skal du skal ud og have morgenmad. Ikke når man lige at ligge og vågne lidt. Næh, det er sådan der med det samme. Så vi har spist noget, der hedder Nutri-Grain. Det smager virkelig godt. Wow, Justin Bieber. Og hvad skal vi, når vi lige har slået mave? Hvad er det? Hvad skal vi nu? Noget træne. Og hvad skal vi træne i dag? Pude. Vi har fundet et fitnesscenter. 50 meter fra hvor vi bor. Klokken den er blevet 20 minutter i 12, og vi er på vej ned i fitten. Jeg har lige taget nogle træningstøj på her. Og vi har fundet et fitnesscenter, der hedder Anytime Fitness. Det ligger sådan der vidderligt lige her rundt om hjørnet. Så et daypass koster normalt 20 australiske dollars. Men de har så været så søde at give os det til 15 australiske dollars. Så vi skal kun give sådan noget, ja, det ved jeg ikke, 75 kroner for at træne om dagen. De dage, vi selvfølgelig vælger at træne. Så, det er de her. Der skal den her krabat af. Ja. Niver der lidt. Og hvor æg er det skid. Jeg synes noget her er mega satisfying. Overvej sådan en med rigtig mange, med sådan helt sorte. Klokken den er blevet 4:30, og lige nu der har vi faktisk lagt os hen i en eller anden park, vi lige fandt inde på Maps.
Så vi ligger lige her og får lidt aftensol. Det blev sindssygt godt vejr i dag. Faktisk, da vi var på vej herhen, så vi en mand, der lå nede på jorden. Han havde ligesom sin cykel, og han havde cykelhjelm på. Og jeg så ham bare sådan ligge, og så jeg nogle mennesker, der var sådan over ham. Så da vi kom tættere på, så sådan virkede han mega underligt, fordi vi kunne godt se, at han bevægede sig, men han var sådan helt sådan stirrende i sit blik, og sådan var helt væk-agtig. Og så tisser han i bukserne, og sådan de der, der står over ham og prøver at hjælpe ham, prøver ligesom at sådan vække ham eller sådan. Og så lige pludselig så det, som om han vågner, og så får han sådan lidt et chok, ligner det. Han er sådan lidt står bare en masse mennesker rundt om ham og sådan, ja, prøver at vække ham. Spørger han også sådan der, how long was I out? Men så tog han sin cykel og sådan trak den videre. Det lignede sådan der et anfald af en eller anden slags. Altså, det er godt nok også varmt. Jeg tror, det er 28 grader. Og i morgen bliver det lige så varmt, hvis ikke varmere. Så der skal vi på stranden. 32 grader, hører jeg i min lille fugl siger. Det er så ukrigt. Der er drama i gården igen. Den der er lige kommet i udrykning og stoppet lige ude foran, hvor vi er. Men jeg ved ikke lige helt, hvad der sker. Det må være derinde, skal. I dag er det fredag den 27. januar 2023, og vi er taget på museum. Maritimmuseum. Det hedder Museum. Og det er alt muligt med havet her, ligner det. Det er ret pænt, så kan man også bare se byen der i baggrunden. Ja, jeg følger bare med. Så er vi herinde. Så fik vi et eller andet stempel. Whoop. Der er vist også lavet sådan en Lego-udstilling med sådan, ja, det der, det ligner der Titanic. Måden Titanic stadig ligger på bunden, det synes jeg er sådan lidt creepy, eller sådan lidt urealistisk. Hvad sker der her? Han laver de der. Nej, jeg er meget snulten. Er det rigtigt, Markus? Det var sådan der båd, jeg blev født på og boede hele mit liv. Fun fact, Skjolde er blevet født på en båd, og han har boet der, indtil han flyttede hjemmefra. 17 år på en husbåd, uden fjernsyn eller noget. Og boede der i et lille værelse, så når du skulle tisse, så skulle du op igennem sådan en skibsmine. Ja, lige præcis. Det er skrækkeligt. Det er rigtigt. Man skulle som næsten brug for ikke at få så meget sol. Nu kommer der stjerner. Hvad klokken? 10:03. Så klokken er lidt over 3, og jeg blev mega sulten, fordi jeg ikke rigtig får frokost, så jeg fik lige skørt til at søge på nogle pizzastore. Så nu fandt vi en italiensk restaurant, den hedder Primi. Så nu har vi sat os her. Det er første gang, vi er på restaurant her på den her tur. Og vi har bestilt to pizzaer. Nu har vi fået den. Det var så lige ikke lige den, jeg bestilte, men det er fint nok, for jeg kan godt lide det. Det er sådan en skinkepizza, ligner det. Og du har fået 10. Med flødeskum på. Nej, det skal nok smage godt. Det var overhovedet ikke den her. Men den her er bare engang på menukortet, tror jeg. Ej, det smager godt. Vi så også en stor bank af de der pizzabrød oppe i luften. Det her, det er godt. Det er i orden. Så vi har fået mad, og vi er vandret op mod katedralen nu. Og det her, det er faktisk et meget flot springvand, og det der med, prøv lige at se fuglene. De bliver kaldt bin chickens, var det ikke det? Og første gang jeg så en, så fik jeg et chok. Det ligner sådan lidt en kalkun. De kalder dem lidt de australske måger. De er sådan lidt irriterende. Knæb er lidt creepy. Ja, der går. Der er det der fuglemil op herovre. Der står, at man ikke får besøg i parken, hvis det regner mega meget, eller det lige har regnet mega meget. Fordi så kan der falde sådan nogle grene ned. Vi gik lige forbi en isbil, så vi fik lige, jeg fik en slush ice. Den var kun den her flavor, der var klar, så det var lime. Flavor. Hvad jeg blevet lidt international. Og Scott har fået en chuck top. Jeg kan ikke den der. Dejligt kød.
været på museum, og lige nu der går vi faktisk sådan her med broen i baggrunden. Men det der er planen nu, det er, at min gamle folkeskoleveninde Magna, hun er her i Sydney og arbejder, så hun har inviteret os hen på et skib, hun arbejder, så vi lige kan få en øl og hygge og se hende. Så det er mega hyggeligt, hun også er lige her på den anden side af jordkloden. Så det er der, vi er på vej hen nu. Der er grøn hej, og det der, det jo, det er den. Det er Southern Swan. Det er den. Det er det der skib, vi skal op på. Gud, der er operan. Så jeg skriver til Magne. Er du med? Nej, vil du dele? Min internet deler. Oh yeah, right. We have to move the fan. Spiller du derhjemme? Ja. Vi sidder på skibet nu, og det er simpelthen her, hun bor. Og så render de rundt og arbejder. Og så er de ude at sejle og sådan noget. Vi har lige fået en øl af hende. Nu er de i gang med at rykke skibet, så vi skal faktisk også ud på en lille sejltur. Så sejler vi. Sammen med Ying og Yang i dag. Okay, så status er, at vi skal ikke suge alligevel i dag, fordi klokken er 14.37, og de lukker klokken 17, så vi vil ikke have så lang tid derhen, eller vi vil have sådan næsten 2 timer, men nu er vi på noget andet at lave. Det er nemlig 31 minutter, så ja, tager vi en anden fave. Vi er på en fave, og vi tager på stranden nu. Bare helt cashet ud. Operahuset er lige der. Klokken den er 3:15, og vi har fundet en strand, og det er sådan en rigtig hundestrand. Der er seriøst sådan hunde over det hele. Men jeg synes, det er mega hyggeligt. Jeg elsker hunden. Der har også været en hen og sige hej, så lagde den så sådan her vil klappes. Men det er seriøst mega varmt. Det er sådan 32 grader eller sådan noget. Og vi er taget til det, der hedder Manly. Vi tog færgen, så jeg håber, vi kommer i suge i morgen. Men vandet er sådan noget helt stille noget. De siger, at det er varmt, så jeg vil tage dig ud nu. Vi er på vej hen til en anden strand nu. Jeg har fundet sådan en blomst. Den er vildt pæn. Så den har jeg taget i håret. Men vi går i sådan et boligområde i Manly med sådan virkelig flotte boliger. Der er sådan et slot, ligner det. Når man er sammen med tømrerne. De går altid og snakker om facader eller sådan byggeting. Den kan jeg ikke lige helt være med på, men det der, det er så åbenbart sejt. Så siger de for eksempel, se hvad det der er lavet af. Er det ikke vildt? Jeg tror lige, vi fandt et semi-hemmeligt sted. Vi er sådan gået igennem det her. Det ligner virkelig sådan en regnskov eller sådan noget tropesuge. Jeg tror, der er mange kryb her. Men det er ligesom lidt en secret beach, det her. Er det den vej, man skal gå, eller kan man også gå rundt om her? Det er her. Okay. Det er meget simpelt. Du kan gå hele vejen. Klokkeblomst. Klokkeblomst. Han kaldte mig lige klokkeblomst, men den er vildt flot, den her. Jeg fandt bare på en busk. Ui, nå. Hvad har du fundet? Sejbysvin. Ja, nu siger man den. Tænk, at
her i Australien, så vi har lige lagt os her. Det er faktisk overskyet i dag, men der er stadig UV på 6. Men jeg skal lige vise jer, hvad vores udsigt er, mens man ligger her i den her lille secret beach. Så vi ligger her, og her kan man altså se, vi har The Bridge, vi har Operahuset, vi har Sydney By, Sydney Tower. Der har vi en blob, og så har vi Manly By. Og Skjørne glæder sig til at se min blog, og nu vil vi tage en lur. Du har fundet en smuldsten. Du har fundet et stykke metal. Den var god. Hvor mange var det lige? 10? Jeg føler sådan her, at vi er strandet på en øde ø. Det er sådan den vibe, jeg får, jeg gik rundt. Men vi fandt i søvn, så nu har vi rejst os. Og alle menneskerne er gået. Men vi skal egentlig bare hjem til Airbnb'en, og så skal vi også finde på noget aftensmad, vi skal lave. Jeg tror, jeg skal lave noget i aften. Jeg kan faktisk godt lave lasagne, men jeg ved ikke, om vi har en brædderpande. Vi tager hjem, og så handler vi lige på vejen. Bro, kom lidt op. Hvad for noget, bro? Hey vloggen, og velkommen til en ny dag. I dag er det mandag den 30. januar 2023, og i dag skal vi suge. Og det har jeg glædet mig til. Vi skal nemlig suge! Hey Markus. Og så senere så skal vi også ud og sejle på Magnas skib. Hun har inviteret os ud, fordi de sejler her om mandagen. Så det skal vi, og I kommer selvfølgelig med. Så jeg har lige gjort mig klar til dagen. Det bliver sådan 25 grader regnvejr, så jeg har det her outfit på. Og så står der sådan en fejebakke. Og jeg ved ikke, hvad der sker. Dem der hjemme, som var godt vi lykkelig. For en vark hold her, og det kan vi derfor. Jeg er dab. En gang. Han vil ikke, fordi han ved, at det kommer fra YouTube. I den her fine, lille, eller sådan semi-lille, semi-store båd. Den er altså ikke lille. Nej, men det er fordi, I kaldte den der for stor. Og så var I sådan, ej, den er mindre. Den er mega fin. Det er ikke galt, den er lille. Nej. Hvor stopper I? Ja, så det begyndte lige at regne en del. Vi er absolut gennemblødte. Altså, jeg er helt våd. Fuldstændig. Og sådan, jeg kan ikke forklare det. Jeg svupper i mine sko. Det var så vildt. Men nu skal vi hjem. Hjem et langt, varmt bad. Og ja, prøver lige at fange en Uber. Vores Uber har ditchet os, så nu sidder vi i The Tram. Drivvåde. Og der er mega koldt. Men vi er på vej hjem nu. Hvad er det? Jeg har lavet dig. Du har gået til pancake art. Ja, jeg tager kurs. Ja, det ligner du også mig, det der. Hvordan har du lavet det? Right. Får jeg så den? Ja.
Godmorgen alle sammen. I dag er det tirsdag den 31. januar 2023, og vi har spist morgenmad, men nu skal vi have ekstra morgenmad i form af pancakes. Og status på i går, det var, at vi kom hjem, og vi var drivvåde, sjaskvåde. Vores tøj hænger stadig til tørre, det er ikke tørret. Men vi kom hjem. Tak. Klokken den er faktisk blevet 6:30. Vi har ikke lavet det store i dag. Jeg havde virkelig brug for en lur, så jeg tog en lur på sådan 2 timer. Fra klokken 12 til 14, så har vi faktisk været i fitness. Og nu er vi i gang med at lave aftensmad, og jeg er mega sulten. Hvad skal vi have? Hjemmelavede bøger. Tada! Svampeburger. Jeg skal så ikke have svampe i, fordi jeg kan ikke lide svampe. Og hvad er det? Er vi enige om, at det sådan der er typisk drenge at købe sådan det mærkeligste drikkelse, man finder i supermarkedet? Det er det altså. En lilla et eller andet bubble tea. Burger. Så vi er lige hoppet ud for at gå en aftentur, og vi skal måske også lige ned og have en is. Det der gode issted, hvor vi også var før i vloggen. Ja. Og det er 23 grader, og jeg har taget kjole på, og du er bare stille. Flot. By the way, det er her, vi bor på Harris Street i Permon. Det er så. Vi har bestilt is, og han holder lige lommelygte, så vi kan se den. Men vi sidder herude ved vandet, og det smager rigtig godt. Mums. I dag der er det onsdag den 1. februar 2023, og lige nu der sidder vi i en Uber. Vi har været ude og shoppe lidt i dag, og nu er vi simpelthen på vej til en rooftop pool. Det er dejligt varmt igen i dag, og vi kunne rigtig godt tænke os at bade, men jeg var blevet lidt træt af sand. Så vi prøvede lige at researche efter nogle rooftop pools. Dem vi fandt var mega fede, men det var et hotel, så man skulle ligesom være gæst på hotellet for at kunne bruge det. Men nu har vi fundet noget, der hedder Pool Club, som åbenbart, hvor man godt må komme som gæst. Nu er det nu. Så der er vi på vej hen, og det bliver tiltrængt. Lukket grundet et privat event, men vi har lige snakket telefon med dem, og der sagde de, at man bare kunne komme, så det er mega nederen. Prøv at finde noget andet. Okay, så status er, at vi også prøvede at gå hen til et hotel. Faktisk det her, der er lige her, mega luksushotel. Men igen, man skulle have et room for ligesom at kunne få access til the pool. Okay, international. Jeg begyndte at snakke lidt med accent hernede. Jeg kan ikke helt huske dansk. Ej, men i hvert fald. Hvad skal vi så gøre? Kun tur for en is. Kun tur for en is. Ja, men vi har taget badeting med. Vi kan tage til Bondi. Det kan vi jo godt. Vi tager det. Kvarter, bim. Og halv time offentlig. Det er bare en orkertur. Er det det? Det er altså lidt langt, ikke? Skal det sige sådan noget? Nej. Vi finder på noget. Der bliver. Jo. Det gør det altid. Bare ikke når jeg filmer. Jeg skal heller ikke være helt, altså du må godt filme med mig. Det er bare en sjov biltur, det her. Spændende, som jeg har glædet mig til rigtig meget, og det tror jeg også skal her. Da vi var i København begge to, eller inden han rejste, så havde jeg købt en gave til ham i sådan en svendegilde gave. Og det var at tage i Flow Studio. Og det er ligesom sådan et
bad, eller sådan et badekar-ish. Det er meget sejt. Altså, han var helt vild med det. Han har ikke snakket om andet siden. Og det gjorde vi altså dagen inden han rejste. Så nu har han fundet et sted herhenne. Og det vil han så give mig i fødselsdagsgave. Fordi jeg er fødselsdag om en måned, men der er vi ligesom ikke sammen. Nå, men det som det er, det er ligesom et stort bad, man lægger sig ned i. Og så flyder man, fordi vandet det er så høj saltkoncentrat. Og så er det så behageligt og rart, at man føler ikke, at man eksisterer. Altså, det er virkelig fedt. Saltkoncentrationen er så høj, så kan du blive det så høj saltkoncentrat. Hvad? Så kan du rette mig og sige det rigtige. Sige det rigtige. Okay, hvad skal jeg sige så? Det har en rigtig høj saltkoncentration. Vandet i det her bad har en rigtig høj saltkoncentration, og det er det, der gør, at man bare flyder. Jo, det er rigtigt. Er det rigtigt? Sagt? Hallo? Nu skal du heller ikke sige noget, Ulla Pyg. Skal vi snide os over her? Og man skal kigge den modsatte vej her. Fordi, altså, det er den modsatte side. Klar til at flyde. Klar til. Så er det den lange ben foran. Han har gået så hurtigt nogle gange, at jeg har fået hække. Fordi han går så hurtigt, at jeg føler, at jeg sådan løber ved siden af. Der er sådan en kæmpe park her, og man kan se, at de spiller et eller andet. Rugby, tror jeg. Rugby? Altså, det er jo bare sommer herhenne, så der er vitterligt sommer. Sommer vibes. Velkommen til en ny dag. I dag er det torsdag den 2. februar 2023, og det er simpelthen så dejligt vejr i dag. Det bliver det generelt hele den her uge, og det har også været virkelig dejligt vejr alle de her dage. Klokken den er ved at være 12.30. Jeg har faktisk bagt en brownie-kage. Det var bare sådan en brownie-mix, men man skulle bare mixe det med smeltet smør og æg, så det har jeg gjort. Og så her klokken 13, der skal jeg faktisk mødes med Sandra Viller. Jeg ved ikke, om nogen af jer måske kender hende. Hun er OG-blogger. Hun bor her i Sydney nu, så det kunne bare være hyggeligt lige at slå huderne sammen, nu hvor jeg også var her. Så vi skal mødes på en café, der hedder Bill's. Nu vil jeg lige hoppe ud og nuppe et stykke brownie. Så det er den her brownie, jeg har bagt. Ej, det ser godt ud. Hvad skal jeg? Jeg skal svare. Du får lov at skære for, at du har bagt. Okay. Det er fint, du skal. Jeg vil sætte noget kagemusik ind over. Kagemusik? Hvor store skal de være? Er det her fint? Vi kan lige skære den et gang over, så det bliver så langt. Hvad for noget? Hvad? Ikke noget. Kom nu. Wow. Ja, skal jeg lige have creme fraise på? Det forstår jeg ikke. Det skal man. Hey. Hvad siger du? Nu sidder vi på Bills, som det hedder, og jeg har mødt Sandra. Og det er så hyggeligt lige at møde hinanden her på den anden side af jordkloden. Men vi har bestilt noget mega lækkert mad her, og vi skal bare sidde og hygge. Præcis. Klokken den er blevet 4, og jeg har været sammen med Sandra. Det var mega hyggeligt også bare sådan at catch up og sådan snakke lidt med en pige. Men jeg er lige kommet hjem, og Skjolde har altså lige fået mig i fitnesstøjet, fordi at vi skal altså lige op og have en push day i dag, og vores fitness ligger lige rundt om hjørnet. Ja, og jeg kører altså bare sokke sandal nu.
Klokken den er lidt i 9, og vi skal i byen. Vi er faktisk blevet inviteret af noget, der hedder The Argue. Så vi er blevet inviteret til sådan deres torsdagsåbning i dag. Det er jo torsdag. VIP. Hvad har du lavet? Træningsprogram til stor. Han har lavet træningsprogram til sin lillebror. Hold kæft, der er varmt. Hvor varmt har du det fra 1 til 10? 10. Så jeg glæder mig, og jeg står lige og drikker den famøse vodka Red Bull. Der er også varmt. Er det ikke 27 grader udenfor? Og klokken er vidderligt. Det er mørkt. Vi er rykket videre, og vi er taget væk fra det der det arkivet, fordi der var ikke nogen mennesker. Så nu har vi fundet et nyt sted, som Markus fandt. Så det koster 125 kroner. Hvad? Nej, det er kamera derhjemme, men i dag der er det fredag den 3. februar 2023. Vi har fundet et eller andet mega fedt sted, der hedder Pool Club. Det var faktisk også her, vi var i byen i går, så selvfølgelig skulle det også lige med i vloggen. Det bliver nok heller ikke de sidste gang, vi er her. Så jeg skal egentlig ligge her og sole mig, og Sjøl han ligger her og læser en bog. Det er også mega fedt, man kan få pizza og alt muligt her. Og så er der en pool, og jeg skal have noget tan, for jeg ved, jeg skal hjem til kolde Danmark om 5 dage, desværre. Nu skal vi i poolen. Det er 30 grader, der er UV på 11. Det er helt sindssygt. Det er for sindssygt, vi har fundet det her. Så er der frokost. Vi har bestilt en pizza. Og den bliver faktisk lavet lige derinde i sådan en pizzakøkken. Så det er lækkert. I dag er det næste dag, og vi skal præcis det samme som i går. Vi skal på Pool Club. Og den her gang, der har jeg husket mit kamera. Og jeg elsker også det musik, de spiller her. Det er sådan noget disco-inspireret house lounge musik. Lidt Ibiza vibe. Det er min sidste lørdag her i Sydney, så vi lige hoppet i det flotte tøj. Og der er faktisk to af deres venner, der også er kommet. Og så skal vi også mødes med to piger, to danske piger, som er her i Sydney. Den ene skrev nemlig til mig, og så tænkte jeg bare, at det kunne være hyggeligt, at her om lørdagen, hvor vi alle sammen skulle ud, at de kunne tage med. Så hvad har du at sige til det?
bliver sjovt. Det bliver sjovt. Du ser så godt ud. Vi er på vej hen og finde et sted, vi lige kan sidde, og drengene skal måske lige have en øl. Og det er inden, vi skal mødes med de der to piger. Begge hedder Olivia, og det er meget sjovt, fordi jeg kender dem slet ikke. Eller vi kender dem slet ikke, så det er meget grineren. Det var ikke sødt, at den egentlig skrev til mig. Så vi har mødt Baldur, han er trofast seer til kanalen. Hej blog. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige, Louise. Bare sige hey. Hey bloggen. Yes. Så i dag er det søndag den 5. februar 2023, og vi er på vej til Avalon. Vi er faktisk kunne mødes med de to piger, som var sammen i går. I går var vi ude, og det var virkelig hyggeligt. Klokken er derfor også blevet lidt mange, fordi vi har været lidt langsomme om at stå op. Men vi er på vej nu, og vi skal have en hyggelig dag. Og det ligger en halvanden time væk fra, hvor vi bor, så vi sidder inde i slidning. Den 6. februar 2023, og det er faktisk vores sidste dag. Vi har lige købt nogle tickets, fordi vi skal op i det famøse Sydney Tower. Og det kostede 33 australske dollar each, så det er sådan 160 kroner per mand. En lille video af Sydney, og hvor man skulle have sådan nogle briller på, og så var det sådan lidt 4D-agtigt. Det virkede bare ikke så godt, men så er det. Nu skal vi op og se udsigten. Så vi har blandt andet fået sådan noget brød her, med noget hummus, ligner det, af en art. Det kan det ikke. Jeg viser jer det. Sådan noget her. Mums. Det her skulle være en virkelig god sakinaki. Jeg har fået den anbefalet af Sandra Viller. Og det er sådan noget frityrestegt-ish. Stegt i olie, ost. Ude at spise,
og det var sådan en lækker restaurant. Det smagte virkelig godt. Vi fik den som sagt anbefalet af Sandra, som jeg også var ude og spise med her. Vi har lige fået vores rester i sådan en goodie bag her, så nu er vi på vej hjem. Vi tænker bare, at vi går den hjem. Det er sådan måske 40 minutter. Og det er vores sidste aften i aften, desværre. Det er faktisk sådan, at det er min mormor, som har givet den her middag, vi havde i aften. Så tak til min mormor og skud ud, for jeg tror også, hun ser den her video. Se nogle flotte blomster, der er rundt omkring. De er oppe i sådan nogle træer. Der er sådan nogle pink her. Ej, de er virkelig flotte. Jeg havde den faktisk også i håret her forleden, da vi var på den der beach. Jeg elsker, når der sådan er palmer og sådan noget. Det virker også bare sådan... Så er det bare eksotisk. Og der kan man se the skyline. Det er helt ærgerligt, det er min sidste aften. Jeg kunne snilt have været her en uge mere. Molo, molo. Hvad hedder det? Molo, molo. Molo, molo. Molo, molo. Her i Australien, der er der også kæmpe flagermus, der flyver rundt. Der er i hvert fald lige fløjet to kæmpe over os. Der. De er seriøst store. De er sådan der på størrelse med måger. Åh, der fløj en tæt på. Men de er seriøst så store. Det er så creepy, faktisk. Så der flyver papegøjer og flagermuse og alt muligt rundt. Det er meget normalt. Så i dag der er det tirsdag den 7. februar 2023, desværre, fordi i dag er dagen, jeg skal hjem. Og drengene skal videre, fordi de skal ud og arbejde som tømrer. Det var hyggeligt. Det er en meget trist dag. Mm. Nu skal vi sige farvel igen. Men jeg har jo lidt det. Hvad for sjov. Hvis vi får 100.000 likes, så kommer vi hjem. Ja, kigge på 100.000 likes. Nej, lidt mere realistisk. Please, vi gør alt, fordi de kommer hjem. Fordi jeg gider ikke være hjemme i kolde Danmark. Og de siger, at de skal være væk indtil sommer 2024. Hvad for noget? Sammen. Nej, jeg laver sådan en sammen fond. Ja, en fond 50.000 hver. Nej, nej. Ja, nej, jeg laver sådan. Så kommer, ja. Og 50.000, du skal op. I nogle måneder. Hvad i måneder? Ja, jeg laver sådan en, så jeg samler underskrifter til, at du kan komme hjem til november, så du kun har været væk i et år, ikke mere, ja. Som du begyndte at sige. Så skriv, kom hjem, hvis du har set det her til. Ja, hvis I har set det hele vejen her til i bloggen, så gå ned i kommentarfeltet og skriv, kom hjem, og jeg mener det. Fordi så kan det være, at de kommer hjem, så jeg ikke skal være ked af det derhjemme. Sig det lige selv. 100.000 likes, så kommer vi hjem. Like den her video. Hvis jeg ser hele vejen her, så skal du komme hjem. Og hvis der er 100, der skal komme hjem, så kommer de hjem. 100.000? Nej, nej. Og jeg får altid 100 kommentarer. Så kommer de hjem inden 25. Skjold, nu gider jeg ikke det der pis. Du rykker den hele tiden. Så det var altså alt for den her video. Jeg er kommet hjem fra Australien igen. Jeg kan godt sige, at det var de tre bedste uger i mit liv. Jeg hyggede mig virkelig meget, og jeg nød hver en dag, og det var så rart at se ham igen. Jeg havde det også bare virkelig, virkelig sjovt, og det var bare det bedste. Så hvis du har set hele vejen hertil, så selvfølgelig gå ned og skriv kom hjem, men gå også ned i kommentaren og skriv baby kenguru. Fordi så ved jeg, at du har set vloggen hele vejen færdig, og det vil jeg selvfølgelig takke dig for ved at like-reacte din kommentar. I hvert fald tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, at I nød vloggen, og så ses vi selvfølgelig i alle mine fremtidsvideoer. Hey, hey!